Vi leder efter en ny kollega. Vi leder efter en backender, som kan træde til på et af vores kundeteams. Vores teams består typisk af en 5-6-7 kolleger, fordelt ud over backender, frontender, UX og projektledere. Man kan få lov til at sidde og fordybe sig i noget, og at man føler, at der er tid til, at man kan gøre sig umage, og man kan tænke tingene igennem, før man begynder at lave det. Man ikke bare skal huhaj, lave et eller andet, og så videre. Jamen, det er blandt andet fedt at arbejde i Vertica, fordi at vi ikke har nogen chefer. Der er ikke nogen sælgertyper, der ligesom sparker døren ind og trækker nogle beslutninger ned overhovedet på os. Alle beslutninger de bliver truffet internt i teamen i samarbejde med kunden. Og på den måde så undgår vi jo som udviklere at skulle sidde med de her sure kunder i telefonen, men i stedet for så har vi det her gode samarbejde med dem i stedet for. Der er ikke nogen, der forventer, at du tager telefonen, når du ikke er på arbejde. Der er ikke nogen, der forventer, at du læser mails, når du ikke er på arbejde. Der er ikke engang nogen, der forventer, at du har din mailklient installeret på din telefon, fordi det er virkelig en 37 timers arbejdsuge. En anden vildt fed ting for mig som udvikler i Vertica, det er, at vi altid forsøger at følge med på nyeste teknologier. Det er jo mega fedt for mig som udvikler at få lov til at følge med i de nyeste teknologier, frem for at sidde og hakke rundt i et eller andet 7 år gammelt skrammel. Selvom vi lige er flyttet ind i den her rigtig fancy bygning, så er det jo ikke fordi, at os, der arbejder i Vertica, er specielt fancy. Så hvis du har lyst til at arbejde sammen med os, så bare kom, som du er. Og så har vi jo egen kok.